Hej og velkommen til En Vera for meget. Jeg er Vera, og det her er mit helt nye talkshow, hvor jeg inviterer alle mulige forskellige personer ind, som jeg interviewer, og alle mulige forskellige personligheder, som laver alt muligt forskelligt. Og her til premieren på mit nye talkshow har jeg inviteret min mor. Her kommer hun. Hej mor. Hej Vera. Du sagde jo ja til at være med i det her talkshow. Hvorfor gjorde du det? Fordi jeg havde lyst, ikke? Bare fordi du havde lyst? Yep. Nå, men altså det her talkshow går jo ud på, at man skal lære de folk, der er med i talkshowet at kende. Og så de folk derude, de skal altså lære dig at kende. Så hvad kan du sige om dig selv? Sådan din personlighed, din fritid, eller? Jeg er sød og måske lidt fræk oveni, ikke? Og en rigtig dejlig personlighed. Og så er jeg altså meget single, sådan totalt single. Og så har jeg duller. Ja, det er nogle flotte. Ja, du har fået lavet nye duller. Ja. Men hvad arbejder som dit arbejde? Det kan gå fra luder til fiskehandler. Lidt forskelligt. Okay, fra lyder til fiskehandler. Men hvad laver du så i din fritid? Går på dater, tjener penge og hygger og leder efter en mand. Men hvem dater du mest lige i øjeblikket? Det snakker vi ikke om. Hvorfor vil du ikke snakke om det? For det er du ikke gammel nok til at vide. Jeg er 15. Du grinede sidste gang, jeg fortalte noget. Det var da jeg fortalte om lobsteren og bierne. Så sagde du. Og hvad så? Du kan, jamen, der er også forskel på det, og så er han kæreste. Det rager ikke ved at balle noget. Veraballe. Det vil de kende til dig. Lad være med at give mig kælenavne, mor. Nå, men hvorfor har du så mange jobs? Jeg tjener jo til den der store ferie og Den store ferie. Hvorfor inviterer du aldrig mig med på ferie mere? Fordi du altid sidder og nøgenbader i poolen med en gummiand. Jeg nøgenbader ikke. Vera nøgenbader. Nej. Vera nøgenbader. Hele tiden. Nej, jeg nøgenbader ikke, mor. Ikke længere. Hvad så med dig? Du ligger der nøgne soler. Så dengang ham manden, han lige ham der, livredderen, ham der, hvor gammel han er, ej, sikkert ikke engang 20, og du var da 50 den dag. Så sad jeg sådan, hvad så? Og så sad sådan og blinkede til ham og Vera balle! Stop! Undskyld, mor. Hun nøgenbader. Hun er luder. Det er 50-årig luder. Jeg er ikke 50. Hvem vil have en 55-årig luder? Tydeligvis massen nede ved caféen. Så det er altså Mads nede ved caféen, du dater? Nej. Det er man. Min mor Nej. dater altså og er luder for massen nede ved den lokale café. Og Vera balle. Hun bliver kaldt Vera balle. nej, jeg bliver ikke kaldt Vera Balle. Hun har aldrig haft en kæreste. Sådan det. Det ved du ikke noget om. Jo, jeg læste din dagbog. Jeg skriver ikke om det i min dagbog. Nej, jeg har også kigget din Facebook, din... Alt det. Jeg ved faktisk alt om dit liv. Jeg ved også, hvornår du sidst klippede tønder, ikke? Hvornår var det? I sidste fredags. Jeg klippede ikke tønder i fredags, eller? Jo, det gjorde jeg. Mm-hmm. Okay. Jeg tror, at... Jeg ved ikke, om man kan kalde det en fejltagelse at invitere min mor med. Nøgenmadende det her tønder, klippende Vera. Jo, men jeg tror, at det var alt. Og det var alt, jeg havde til jer i dag her i mit talkshow. Men vi ses snart igen, og jeg får sikkert lavet mange flere talkshows, for der er mange mennesker, der er med i mit talkshow. Hej hej!